Altså for mit vedkommende, der har jeg arbejdet med kunst før, men så har jeg haft en meget lang pause, og så vil jeg meget gerne tilbage i det. Og så jeg synes også, det er meget rart at komme tilbage og få arbejdet med mine hænder og lave noget kunst igen. Jeg vil gerne arbejde med stillbilleder. Det prøvede vi første gang i kunst som valgfag, hvilket jeg synes var mega fedt. Jamen, det er vildt fedt, at vi får lov til at udforske kunstverdenen. At det ikke bare er én stilart, det er meget sådan blandet. Vi får lov til at prøve, hvad vi har lyst til. Men jeg tror, altså det rare ved at ikke at have en eksamen for mig er nok, at man føler faktisk, at man måske sådan kan ture og gøre lidt mere-agtigt. Sådan, rammerne er sådan lidt større. Ja, det er meget rart, at man ikke har sådan et, det er sådan her, det skal være. Man kan altid udvide det, eller gøre det mindre. Det bestemmer man fuldstændig selv. Mm. Jeg skal have kunst i anden periode. Okay. Ja, det skal jeg. Fedt. Så altså, på den punkt, der er det jo godt lige at komme i gang. Og så kan jeg forhåbentlig lave noget større, når vi skal have kunstfaget senere. Men jeg synes, det er inspirerende at komme i gang med noget kunst. Nu har jeg film som hovedfag i den her periode. Og det giver ligesom noget inspiration og noget, ja, det er bare rart at kreere noget, og det får mig også til at tænke på, hvad skal jeg kreere med min film, og ja, vice versa. Så det synes jeg er meget rart, at det kan ligesom drages sammen.